Grønt lys! Vi har grønt lys! Javel, sergeant! Okay, det er godt. Kom så alle sammen. Ah, der er så mange dele! Der er mere end 2327 dele i den æske! Mod det uendelige univers! Haha, flot arbejde alle sammen! Woody! Toy Story Mania er her i efteråret 2012 udgivet til Xbox og PlayStation med henholdsvis Kinect og Move Support. Det er første gang udgivet til Wii i 2009 og er et familiepartyspil baseret på de elskelige figurer fra Disney Pixars Toy Story-univers. Du kan faktisk spille det helt uden Move og Kinect, selvom det fungerer bedst som bevægelsesspil. Læg den! Sigt! Knus de tallerkener! Toy Story Mania minder om en forlystelse i Disney World, som kaldes Toy Story Midway Mania. Her sidder du i en vogn med en fastmonteret laserkanon. Vognen ruller gennem en række baner, hvor du skal skyde alt muligt, som dukker op på kæmpestore skærme. Du har en anden ved siden af dig, og derfor bliver det en konkurrence i at få flest point. Spillet er efter nøjagtigt samme princip. Prøv igen! Der er fem hovedområder, som afspejler de forskellige figurers verden. Hvert hovedområde har så forskellige typer af minispil, udformet som en forlystelse. Det er forholdsvis simple forlystelser, hvor hovedparten er variationer over et skydetema. Du skal for eksempel skyde banditter i det vilde vesten, kaste bolde efter tallerkener sammen med de grønne soldater, eller fange æg på gården. Det er enkelt at gå til, og det er helt tydeligt, at spillet er lavet med tanke på de mindste. I nogle af banerne bliver der kastet flødeskumslagkager efter dig, så du ikke kan se, hvad der foregår. Dem skal du selvfølgelig undgå, og det er også noget af det mest komplicerede, du bliver udsat for. Det kræver øvelse at dukke sig samtidig med, at du kan blive ved med at sigte og for eksempel kaste bolde. Glem nu ikke de får, der er langt væk! Hele spillet er på dansk, og fysikken i hver enkelt minispil er velfungerende med gode effekter og en dejlig muntertone. Der er på nogle baner forskellige dimser, som skal rammes eller fanges for at åbne op for ekstra ting, som giver rigtig mange point. Hver runde slutter også med en bonussektion, hvor du kan hente det sidste for at vinde over din modstander. Det er et partyspil, og derfor er den store underholdningsværdi også, når du spiller to. Det kan godt blive lidt kedeligt, hvis du spiller alene. Skyd dig! Uret tænker! Det er meget sjovt, selvom jeg savner et bedre menusystem, og at det, som kaldes eventyrdelen, også indeholder et eventyr. Der mangler også noget set i forhold til at kunne stoppe og vende tilbage til et afsnit. De enkelte sektioner virker for lange, og jeg ønsker at se, hvor langt jeg er kommet. Toy Story Mania er et farverigt og et muntert partyspil for de mindste i familien. Det er let at gå til, og med dansk tekst og tale kan ungerne holde sig beskæftiget uden hjælp fra voksne. Prisen er under halvdelen af, hvad en normal konsoltitel koster, og det rammer flot midt i skalaen. Rigtig god fornøjelse.